Ja, så er Vejle slut med Vejle. Vi siger vel til far. Ses. Hej. Og nu står den på 100% natur. Vi skal ud af Vejle. Jeg er desværre ikke nået at være så meget inde i Vejle by. Jeg står ude i et meget, meget fint industrikvarter, som I sikkert kunne se. Men nu skal jeg gå ud til Trællenæs langs kysten. Vi bliver blæst fuldstændig igennem. Det er dejligt. 35 km. Mums.